hedder Louise Stampe Grevgren, og jeg underviser i matematik og fysik og er studievejleder, og jeg har været her på Øregård siden 1990. Det er mange år. Jeg hedder Nikolaj, og jeg underviser i fysik og kemi på Øregård. Altså, science, det handler selvfølgelig om hvordan verden fungerer. Det er det store om, hvordan universet startede og videre. Det er også, hvordan fungerer en computer, og det, hvad sker der, når man blander to stoffer. Og det er også omkring drivhuseffekten, de store spørgsmål. Hvor skal vi hen af, og hvad er løsningen på alle de problemer, vi står for? Så det er det, der er spændende ved science. Man lærer også, hvis man har nogle drømme om, at man skal læse til læge eller ingeniør osv., så er der nogle færdigheder, man skal have. Man skal kunne regne, man skal kunne tænke logisk. Man skal kunne arbejde med forsøg, lave af forsøg og analysere dem og forstå dem. Og det er selvfølgelig det, vi har fokus på vores studieretning, science. Altså i matematik, der lærer man jo om matematiske teorier og modeller. Og det er jo noget, der sådan styrker ens logiske sans. Men fysik, som er mit andet fag, det handler jo mest om at forstå den fysiske verden omkring sig. Og det er helt ned til de mindste atomar og processer helt ud til at forstå universets udvikling og opbygning. Så det er sådan at forstå sin verden omkring sig. Det er det, fysik giver. Jeg underviser i fysik og kemi, fordi at det er to rigtig spændende fag. Og så fordi der er meget eksperimentelt arbejde i det. Det vil sige, at jeg kan rigtig godt lide den vekselvirkning, der er mellem, at man læser om noget af stoffet, og så laver man forsøg at undersøge det i virkeligheden, i praksis bagefter. Men der er ingen tvivl om, at det, jeg synes allersjovest, det er at lave forsøg. Jeg kan godt lide forsøg, som er lidt spektakulære. Så der er mange forsøg i undervisningen, så man kan læse om noget, og så kan man illustrere det ved et forsøg bagefter. Og selvfølgelig er der også alle de forsøg, eleverne selv laver, hvor nogen, man har læst om noget, så laver man et forsøg, undersøger det, og så ser man, passer det, vi har lært i virkeligheden, med virkeligheden. Og det er en måde, som gør undervisningen ret varieret på. En mulighed, som man ikke har på mange andre studieretninger. Ja, der er forskellige grunde til at tage science-studieretning. Nogle tager den, fordi de simpelthen bare er interesseret i naturvidenskab. Nogle tager den, fordi de tænker, måske vil jeg være læge engang. Og nogle tager den, fordi de tænker, jeg vil gerne have alle døre åbne bagefter. Og det er jo den linje, der sammen med biotech giver adgang til langt mest bagefter. Så det er sådan elevernes motiv. De kan komme ind på alt med den bagefter. Det giver direkte adgang til læger den slags, men det giver altså også, er også en super god basis for jura eller økonomi eller alle andre med data. Hvis man er i tvivl om, hvad man skal efterfølgende, så er science et rigtig godt udgangspunkt. Fordi at alle studier er åbne. Det er den eneste studieretning, hvor der er frit valg på alle hylder efterfølgende. Men der er ingen tvivl om, at dem, der vælger science, det er jo meget seriøse studerende elever. Så, fordi der er også noget arbejde i det, det skal man jo ikke lægge skjul på. Så det gælder også andre studieretninger selvfølgelig, men det er hvor vi forventer noget af vores elever, det er der ingen tvivl om. Ja, det er generelt nogle ret kvikke elever, vil jeg sige, med kvikke og søde elever, med ret brede interesser egentlig. Altså, der sidder tit nogen, der kan alt muligt forskelligt i de her klasser. Der er faktisk ret bred elevtype. Der er mere blandet elevtype, synes jeg, i en science-klasse, end i mange andre klasser. Det fedeste her, det er jo, der er rigtig mange interesserede elever, som rigtig gerne vil lære noget omkring, hvordan verden hænger sammen, hvordan man laver forsøg, hvordan man kan bruge det her. Og måske også den her åbne nysgerrighed omkring, det, nogle gange skal det bruges til noget helt konkret, så kan man løse det problem. Andre gange så er det bare interessen i, hvordan verden hænger sammen. Det synes jeg er spændende.